Jeg er nok sådan en, der gerne vil ud og snakke med folk. Og jeg blev alene i vinter, så, og da der nu ikke er corona mere, så kan man jo bare tage afsted. Og det gør jeg. Ja, jeg gør. Og da jeg det her projekt her skulle løbe af stablen, så tænkte jeg, det var lige noget for mig. Så jeg meldte mig til den der syning, der var på biblioteket i første omgang. Og det tog så mere med sig, fordi jeg nok er lidt nysgerrig på, hvad der foregår rundt omkring. Og jeg har aldrig før været inde og se sådan noget teaterverden her. Hvordan det foregår her bagude, og hvad det er, alt det store forarbejde, som er. Og jeg må sige, jeg er stærkt benovet over det. Og jeg synes, det ser spændende ud, og det er spændende at være her. Og jeg nyder hver dag, når jeg er her.